Tak og hej. Ja, dejligt at være her. Tak for invitationen. Jeg er jo under den her blog med mystik og litteratur, men sidder også samtidig ret dybt nede i noget materiale fra middelalderen, primært det 13. århundrede, fordi jeg selv er i gang med at skrive en historisk roman fra den tid. Så det bliver egentlig ret meget mystikken, men til gengæld kommer jeg til at læse en af de her mystiske tekster fra den gang grundigt, så måske forhåbentlig også komme ind på, hvad det er, der sker sprogligt i den slags tekster litterært. jeg skal lige se. Så trykker jeg bare på en knap. Jeg har tænkt mig at snakke om denne her idé om ødelæggelse eller tømning af selvet, som findes hos utrolig mange mystikere på tværs af forskellige religioner og historiske perioder. Men jeg har tænkt mig at tage udgangspunkt i en række kristne kvindelige mystikere, som alle sammen levede og skrev i det 13. århundrede. Og det drejer sig om blandt andet Andre Hartevich af Brabrand, som levede i det 13. århundrede, og som skrev i en af sine mange visioner, I wish that he might content me interiorly in one spirit, and that for me too he should be all that he is, without withholding anything from me, making me go away. Og så er der også Mechtild af Magdeburg, som i et af sine mange mystiske skuespil, skrev, as God willed no longer to remain in himself alone, therefore he created the soul, and the soul wills to become God, renouncing all self-will, joyfully welcoming God's grace. Og til sidst, Marguerite Porret, som er hende, jeg vil bruge længst tid på i dag, skrev om sjælen, efter at den er gået igennem den her selvtømning og blevet et med Gud. This soul, thus clean and purified, sees neither God nor herself, but God sees himself in her, for her, without her. Så det er altså kvindelige mystikere, som alle sammen i deres undersøgelse af sjælens, eller den troendes vej til Gud, forestillede sig selvet som noget radikalt åbent eller bearbejdet, noget som bliver nødt til at vige pladsen for et udfrakommende begær. Den troende nærmer sig Gud, ikke gennem en aktiv viljeshandling, men gennem opmærksomhed, som nærmere er en passiv tilstand, og ved at tømme sig selv for det, der kan kaldes jeget, som er det, der gerne vil hæve sig selv og indrette verden i sit eget billede, eller den instans i sproget, i grammatikken, som giver os indtrykket af, at vi eksisterer i verden suverænt, at vi udøver vores vilje direkte på verden. Og igennem den her selvudlæggelse, så kan den troende så blive så fyldt med Gud, at hun til sidst ikke kan skilles fra ham. At blive Gud med Gud, som Hartevich formulerede det. Så som I nok allerede kan høre, så bliver denne her praksis en ret paradoksal bevægelse. Det er på en gang en fornedrelse og en ophøjelse. Det er på en gang en måde hele tiden at forvitre sit udsigelsessted og antage en autoritet. Til sidst så er der ikke noget selv tilbage, og så kan det lige så godt være Gud, der taler igennem en. Og mange af de her mystikere, tror jeg, vender hele tiden tilbage til Paulus og hans ord om, jeg lever ikke længere selv, men Kristus lever i mig. Og jeg er interesseret i den her dobbelt bevægelse, ydmygelse, ophøjelse, selvudlæggelse, og det at blive fyldt med Gud. Og jeg er interesseret i at forstå,
hvorfor man ser den så tydeligt og så radikalt, men om end ikke udelukkende udtalt hos kvindelige mystikere. Og for at nærme det spørgsmål, så vil jeg lave en læsning af en på mange måder eksemplarisk mystisk tekst om selvudlæggelse. Det er den franske mystiker Marguerite Porrets bog De simple sjæles spejl, eller hele titlen, som I ser heroppe. Og det er en slags instruktionsmanual. Først skal jeg lige sige kort om den her tekst, at den blev skrevet formentlig i slutningen af 1200-tallet, omkring år 1300, så blev den forbudt af den katolske kirke. Porrette blev pålagt aldrig at sprede sine idéer igen, og det overholdte hun ikke. Hun genskrev bogen flere gange, og i 1308 blev hun fængslet og ført for inkvisitionen. Og i de følgende 18 måneder, hvor hun sad fængslet, der nægtede hun at trække den her bog tilbage, og hun nægtede faktisk også overhovedet at aflægge ed, så den her inkvisition kunne afhøre hende. I 1310 der blev hun brændt på bålet for kætteri i Paris. Men De simple sjæles spejl er en slags instruktionsmanual. Den centrale tekst den beskriver de syv stadier, som sjælen, som er hovedpersonen i den her tekst, og som konsekvent er kønnet som hun, må gå igennem for at blive et med Gud. Det første stadie det indtræffer, når sjælen bliver berørt af Guds nåde og fyldt med ønsket om at adlyde Guds vilje, hvilket er to keep for her life, that is until death, the commandments of God, which he commands in the law, to love him with all her heart and to love her neighbor as herself. This seems for the soul enough labor for all she knows how to do. Det andet stadie, det sker så, når sjælen indser, at that God counsels his special lovers to go beyond what he commands. Og den her sjæl er tydeligvis en af de special lovers. The soul thus abandons her creature self and forces herself to do all in the way of mortifying her nature in order to accomplish to perfection the counsel of the gospel of which Jesus Christ is the example. Så det hele det starter altså med nåden og med budet om at overholde en lov, at elske Gud og at elske sin næste. Og selvom det virker for sjælen som et helt livs arbejde i sig selv, så går den hurtigt et skridt videre og forstår, at hendes kald er beyond commandments, altså hensidens loven, det påbudte, og forsøger derfor i stedet at ydmyge sig selv for at kunne følge Jesu eksempel i evangelierne. Så vi har det her skift fra en lov, der skal overholdes, til et eksempel, der skal følges, hvilket jeg også mener er et skift fra lydighed, som er blind og statisk, til opmærksomhed, som er en åben og bevægelig tilstand. For at tage et tydeligt og dogmatisk eksempel, så kunne man tage lignelsen om den barmhjertige samaritaner, som jo begynder med, at der er en lovkyndig, der kommer hen og spørger Jesus, hvem er min næste? Han efterspørger altså en lov, en forskrift, som han kan genkende sin næste ud fra. Jesus vælger at svare med lignelsen, med historien om manden, der blev overfaldet i ørkenen og efterladt halvdød og nøgen. Først en præst, senere en levit, kommer forbi og lader ham ligge. Til sidst kommer samaritaneren, som i øvrigt var en forfulgt minoritet på det tidspunkt. Og han vasker og forbinder mandens sår, tager ham med til et herberg og sørger for, at han kommer sig. Da Jesus så har fortalt den her historie, så spørger han den lovkyndige, som spurgte, hvem af disse tre synes du var den næste for den sårede mand? Så gennem lignelsen så er der sket en forskydning fra spørgsmålet, hvem er min næste, hvor den næste kærlige er det aktive subjekt, der spørger og handler, til spørgsmålet, hvem er den næste for den nødstedte, hvem er den andens næste, hvor den næste kærlige selvfølgelig ikke kan være andet end objekt i det eneste mulige svar, som er, det er mig. Desuden så er det værd at bemærke, tror jeg, det er måske en sidebemærkning, men alligevel, at den her sårede mand er eksemplarisk i sin anonymitet. Han har ikke noget navn, han har ikke nogen ejendele, han er nøgen, slået halvt ihjel, efterladt i vejkanten.
Og i det her goldne ørkenlandskab, der ligner han måske mest af et ådsel. Alligevel at genkende ham som en, man kan være næste for, det kræver opmærksomhed på livet i dets nøgenhed og udsathed, før det er blevet tilskrevet en identitet. Men det vigtige i forhold til Poiret, tror jeg, det er skiftet fra lydighed til opmærksomhed, som også erstatter loven med kærlighed, hvilket også ligger i Paulus' ord i Romerbrevet, kærlighed er lovens fylde. Og i forhold til The Mirror of Simple Souls, så er det vigtigt at bemærke, at det her andet stadie også markerer overgangen fra den troende som subjekt, der ønsker at følge Guds vilje, til den troende som et objekt, et instrument for Guds vilje. I det tredje stadie, der er sjælen nemlig fuldstændig overvældet af kærlighed, hvilket giver sig til udtryk i et begær efter at gøre så mange gode gerninger som muligt. Men sjælen forstår, at den er nødt til at udgå fra Guds begær i stedet for sit eget. Og den indser, at no other gift is prized higher in love except to give the lover the thing most loved. The soul thus renounces the works which had been such a delight, and she puts the will to death with which had its life from this. In order to accomplish this martyrdom, she obliges herself to obey another will, in abstaining from work and from will, in fulfilling another will, in order to destroy her own will. Sjælen vil gerne give afkald på sin egen vilje, selv sin vilje til at gøre gode gerninger. Den vil ødelægge sin egen vilje ved at følge en andens. Og det er her, hvor selvudlæggelsen bliver nødvendig, fordi man kan ikke ville, ikke at ville. Derfor må man udrydde viljen for at skabe plads til en andens. Og man aner også i det her meget voldelige sprog, som Poiret bruger, at det både er en fysisk og metafysisk proces, når hun skriver "One must crush oneself, hacking and hewing away at oneself, to widen the place in which love will want to be." Men noget jeg tænker på, når vi læser højmiddelalderens mystiske tekster i dag, så tror jeg tit, at vi på grund af den tids religiøse sprog, som var så struktureret omkring en dualisme mellem himmel og jord, mellem ånd og legeme, kan vi komme til at tro, at de asketiske praksiser, som beskrives, at det først og fremmest handlede om at overkomme kroppen og blive ulæmelig. Men ja, det sprog, som vi møder i en tekst som denne her, det er om at knuse sig selv, at hakke og hugge løs på sig selv, fortæller det selvfølgelig også, at der var tale om en kropslig proces, en praksis, som også gik ud over og gik forud for skriften. Den amerikanske middelalderforsker Caroline Walker Bynum, hun har flere steder påpeget, at hvor vejen til forening med Gud for de fleste mandlige mystikere og helgener går gennem et afkald på status og rigdom, så gik den for mange kvindelige mystikere primært igennem et afkald på mad, som ofte var ledsaget af vågenætter, selvskade og lange transeagtige bønnecykluser. Og ifølge Bynum, så havde det at gøre med datidens patriarkalske dualisme, som delte verden op i jord og himmel, krop og ånd, øst og søn, og ligesom hele tiden både diskursivt og konkret gjorde kvinden til inkarnationen af den nederste del af den her dualisme. Og rent materielt så betød det, at kroppen for mange kvinder var det eneste materiale, de havde at arbejde med. De ejede ikke noget, som de kunne give fra sig, og de havde heller ikke adgang til uddannelse og skrift. Så jeg tænker, vi hele tiden skal huske på, når vi læser tekster som Poiret, at der omkring dem ligger en praksis, som var meget kropslig, og som i bund og grund handlede om at ligesom udvide det somatiske og emotionelle register, og dermed også gudsoplevelsen. Samtidig så tror jeg, der er en mulig faldgruppe, når man laver de her kønnede læsninger, som er, at man kan komme til at gøre den kønnede erfaring til hele referencerammen. Altså at kvinders faste eller idéer om selvudlæggelse egentlig kun peger tilbage
på deres placering i patriarkatet, altså det at være placeret på immanensens sted over for det mandlige transcendentale subjekt, og deres praksis og tanker derfor egentlig er et udtryk for en slags internaliseret misogyni, hvilket er noget, der er gået igennem i meget forskning og læsning af de her mystikere. I forbifarten så får jeg lyst til at nævne en bog, der hedder Aliens og Anoraksi, som lige er kommet på dansk på forlaget Overpress, hvor den amerikanske forfatter Chris Krause sætter sig for at bjerge Simon Weil, en senere fransk mystiker, ud af denne her slags læsninger, som hun også blev underlagt op igennem det 12. århundrede, hvor hun blev set først og fremmest som en anorektisk filosof. Can't a woman be allowed to step outside of herself, spørger Krause. Og jeg tror, det er noget lignende, som hende her Caroline Walker Bynum forsøger at gøre i sin bog, som hedder Holy Feast and Holy Fast. Men snarere end at træde ud af sig selv, så går de her kvindelige mystikere ifølge Bynum igennem den kønnede oplevelse for at radikalisere en identifikation med og en imitation af den lidende Kristus på korset. Her kommer der et citat derfra. Late medieval asceticism was an effort to plump and to realize all the possibilities of the flesh. It was a profound expression of the doctrine of the incarnation, the doctrine that Christ, by becoming human, saves all that the human being is. It arose in a religious world whose central ritual was the coming of God into food as macerated flesh. In their symbols, women expanded the suffering, giving self they were ascribed by their culture, becoming ever more wonderfully and horribly the body on the cross. They became that body, not as flight from, but as continuation of the self. And because that body was also God, they could sum up their love of God in paradox. Hell is the highest name of love, as Hartwig said, or as Margaret Porret put it, I am the salvation of every creature, for I am the sum of all evils. Ja, tilbage til Porret i det fjerde stadie. Efter at have hugget og hakket løs på selvet, så bliver sjælen så fyldt med Guds kærlighed, fryder sig over det så meget, at den ikke kan tro, at Gud har nogen større gave at give end denne her kærlighed. Igen er der en af Porrets på mange måder selvmodsigende, også på nogle måder klodsede formuleringer, men som jeg synes får en egen skønhed, når hun skriver then such love as love has poured out within her through love. Det er som om, at selvet og de forskellige entiteter skal gå hen og påvirke selvet helt, som ligesom skal skilles ud i forskellige positioner, for at der kan skabes en bevægelighed, en indre bevægelighed. Og sjælen bliver simpelthen fuld beruset på det her tidspunkt. Loves make her completely drunk, so drunk that love doesn't let her attend to anything but love. Og man kunne selvfølgelig tro, at rejsen slutter med denne her kærlighed mellem Gud og sjælen, som også er fuld af nydelse. Men selv der er der stadig et identificerbart subjekt, som nyder, hvilket måske også var grunden til, at kirken egentlig tolererede denne her slags mystiske overleveringer, selvom de ofte var erotiske skrevet. Men Margaret Porrets projekt var et andet, og her kan man også tænke på et citat af Simone Weil. Perfect joy excludes even the very feeling of joy, for in the soul filled by the object, no corner is left for saying I. Men der er vi altså ikke helt kommet til endnu. Først skal vi igennem det femte stadie, som er det længste og mest besværlige i denne her tekst. Ja. The soul sees that God is who is, from whom all things are, and that she herself is nothing, from whom all things are not. Sjælen ser, at Gud er den, der er, hvorfra alting kommer, at hun ikke selv er noget.
These two considerations give her a marvelous amazement, and she sees that he who has put free will in the soul, which by itself is complete wickedness, is himself all goodness. Den frie vilje er givet af Gud igennem nåden, men ligesom lukket ind i den menneskelige sjæl, hvorfra den ikke kan gøre andet end ondt. Sjælen ønsker derfor at give viljen tilbage til Gud, men ser samtidig, at the soul, she cannot progress by herself if she does not separate herself from her own willing, for her nature is evil by that inclination towards nothingness to which nature tends. The will must will the divine will alone without any other will, and for this purpose this will was given. Viljen er altså givet for at ville en andens vilje, for at ville sig selv væk. Hvilket igen minder meget om Simone Weil, når hun skriver, at hvis jeget er det eneste, vi i sandhed ejer, så den eneste frie handling, vi kan gøre, er at give det bort, at ødelægge det. Eller at vores væren ikke består af andet end Guds venten på vores accept af ikke at være. Gud tækker os konstant om den væren, som han giver os. Og at give den tilbage, det er ligesom at give samtykke til en decentrering, som ville kunne få alt andet i verden til at fremstå som lysende centrumer. Den kanadiske forfatter Anne Carson, hun har et ret fantastisk essay, som hedder Decreation, hvis nogen er interesseret i at læse det. Der har hun skrevet om blandt andre Porret og peget på jalousi som en mulig figur for den her decentrering, en måske mere værtslig og dagligdags erfaring for den her decentrering. Carson, hun skriver, den jaloux elsker må bære to modstridende virkeligheder i sit hjerte. På den ene side, at hun selv er i centrum af universet, og ved sin egen frie vilje tilbyder sin kærlighed til sin elskede. På den anden side, at hun er forskudt fra universets centrum, og på trods af sin frie vilje må se sin elskede elske en anden. At give sit samtykke til den decentrering, det er smertefuldt, men det rummer også en mulig erkendelse af, hvad det kunne sige at elske uegennyttigt, at elske den anden uden sig selv. Og den mulighed, den afslører selvet for sig selv, eller hos Porret. Nu er vi ved i anden del. The soul now sees by the depth of her knowledge of her own wickedness, which is so deep and so great that she finds there neither beginning nor middle nor end, only a bottomless abyss. There the soul finds herself, without finding and without bottom. And this depth makes the soul see very clearly the true sun of the highest goodness, for she has nothing which would impede the vision. Now she is all, and so she is nothing, for her beloved makes her one. Now she sees herself from herself, and knows divine goodness, and this knowledge of divine goodness makes her re-see herself, and these two glimpses take away her will and desire. Ja, så som I kan høre, så er det virkelig paradoksernes fest, vi er inviteret med til. Gud, der har givet mennesket den frie vilje, som kun kan gøre ondt af selv ren godhed. Mennesket er blevet givet viljen for at give den fra sig. Når sjælen forstår det, så ser den sig selv som et bundløst hav, men ser derfor Gud helt klart. Den er intet, derfor den alt, og så videre. Det fortsætter ligesom i uendeligheder. Og jeg tror, det jeg gerne vil frem til, det er, at den her paradoxalitet, den totale fornedrelse og totale ophøjelse, selvudslettelse og autoritet på samme tid, at den har ikke kun med den kønnede, de her mystikers kønnede erfaringer at gøre, den er også indskrevet i selve kristologien, altså den bevægelse, som guddommen foretager sig, når den lader sig føde for at frelse menneskeheden, som er Gud lader sig inkarnere. Jesus må lade sig ydmyge på den mest smertefulde måde. Jo mere ydmyg han er, jo mere gloværdig, jo mere sejrrig er han. Så måske kan man sige, at kvinders erfaring med at være placeret på immanensens, eller ikke mænds erfaring med at være placeret på immanensens og kroppens og emotionens sted, gav dem en vej til en radikal identifikation med mennesket, Jesus.
og de også derigennem skubbet til forståelsen af, hvad både Gud og mennesket er for noget. Igen et citat fra Bynum her. In the blinding light of the ultimate dichotomy between God and humanity, all other dichotomies faded. Men and women might have agreed that female flesh was more fleshly than male flesh, but such agreement led both sexes to see themselves as in some sense female human, for it was human beings as human, not a symbol of the divine whom Christ saved in the incarnation. It was body as flesh, not as spirit, that God became most graphically on the altar. It was human suffering, not human power, that Christ took on to redeem the world. Ja, alle mennesker, som i en eller anden forstand er female human, skriver Bynum. Hvilket får mig til at tænke på en bog af en amerikansk forfatter, der hedder Andrea Long Chu fra 2019, som hedder Females. Den her bogs centrale tese, det er, at alle er hunkøn, og alle hader det. Hunkøn hos Long Chu, det har ikke, det er vigtigt at sige, at det har ikke noget med biologisk køn at gøre, og sådan set heller ikke socialt køn. Hun kalder det for en ontologisk struktur, altså nemlig det vilkår, at man aldrig er hel, at man altid er genstand for et udefra kommende begær. Begær for Long Chu er ligesom altid en kraft, der kommer udefra. Og køn, alle de mange forskellige køn, der findes, det er en måde at leve med det på. Et citat fra Long Chu her, lidt længere. Alle er hunkøn, og alle hader det. Til nærværende formål definerer jeg som værende hunkøn en hver psykisk hændelse, hvor selvet offres for at give plads til en andens begær. Disse begær kan være virkelige eller imaginære, fokuserede eller vage, en kærestes seksuelle behov, et sæt af kulturelle forventninger, en helt bogstavelig graviditet. Men i alle tilfælde udhules selvet og gøres til en inkubator for en fremmed magt. At være hunkøn er at lade en anden begær for dig på din egen bekostning. Det betyder, at det at være hunkøn, selvom det kun gør ondt en gang imellem, altid er usundt for dig. Den yderste pris, i hvert fald i alle overleverede tilfælde hidtil, er døden. Det er tydeligvis en fuldstændig tendentiøs definition. Endnu mere søgt bliver det, hvis man, som jeg gør her, applicerer den på enhver, helt bogstaveligt talt alle og enhver, hvert eneste menneske nogensinde på planeten. Så ja, når jeg taler om hunder, mener jeg ikke det biologiske køn, men jeg mener ikke det sociale køn heller. Jeg mener i stedet noget, som lige så godt kunne være køn i den forstand, de reaktionære bruger ordet, noget statisk, uforanderligt osv., men som er ontologisk, ikke biologisk. Hunkønnet er ikke et anatomisk eller genetisk træk ved en organisme, men snarere en universel eksistensbetingelse, den første og sidste struktur for den menneskelige bevidsthed. Jeg var lidt i tvivl, om jeg skulle tage Andrea Long Chu med, fordi hendes bog også er meget, eller kræver en længere diskussion, og også er problematisk, fordi hun insisterer på en meget tæt forbindelse mellem kønsidentitet og begær, også fordi der er noget meget statisk, som hun selv siger, ved den her negative ontologi. Så selvom det at være hunkøn, altså, det vil sige et uhelt og hele tiden selvafviklende selv, ikke har noget at gøre med socialt eller biologisk køn, eller i hvert fald ikke er lige med nogle af de to, så ligger det ligesom hele tiden som en implicit fare i hendes tænkning, at nogle kønsidentiteter vil blive privilegeret som værende tættere på den her ontologiske sandhed end andre. Hvilket så også er en af styrkerne i bogen, fordi den så tydeligt udpeger cis-maskulinitet som det mest konstruerede køn, som en konstant og kompulsiv fortrængning af det vilkår, det er at være genstand for udefra kommende kræfter, om det så er begær, magt, omsorg eller kærlighed. Ja, en lang detur der for at komme tilbage til Marguerite Porat og til det, ideen om selvudlæggelse som vejen til en forening med Gud, som jo netop forudsætter passivitet, selvafviklingen, at gøre sig selv til genstand for en andens begær, en andens vilje. Måske kunne man sige, i hvert fald med Andrea Long Chu, at i relation til Gud, så er mystikeren nødvendigvis hunkøn. Og det ligger også, har jeg tænkt, i selve åbenbaringens struktur. Altså åbenbaringen som den proces, hvor man tingene melder sig,
ofte på en overvældende plus voldsom måde, som Hartovic skriver, som jeg citerede i starten: I wish that he might content me interiorly in one spirit, and that for me too he should be all that he is, without withholding anything from me. Altså den mystiske viden er ikke noget, man opsøger empirisk videnskabeligt. Man kan højst gøre sig åben og modtagelig for den. Ligesom Hartovic, så kan man ønske, at Gud eller verden, eller hvad man nu vil kalde det, også for mig, også for en selv, skal være alt det, de allerede er. Ja, og så samtidig, så tror jeg, at mange af de her mystikere, der sker der igennem den her meget nære identifikation med den korsfæstede, afmægtige Jesus, en omformulering, eller en kønnet omformulering af, hvad den kristne Gud er, ved at fokusere sig fuldstændigt på korsfæstelsen og lidelsen, såret, uden at have nogen interesse i genopstandelsen, sejren, lyset, så løsrives Jesus også på nogle måder fra sin oprindelse i den her transcendente og mægtige patriarkalske Gud. I hvert fald så ved vi, at utrolig mange af mystikerne og helgerne fra den her tid, gennem en intens styrkelse af nadveren, af Jesus' sidesår først og fremmest, forestillede sig Jesus som noget andet end en mand. I mange skrifter fra den gang, sådan set også i nogle kirke, hvad skal man sige, kanoniserede kirkeskrifter, blev han omtalt som moder, søster, brud. Og i mange bønnebøger fra den gang, som var bøger, der blev brugt dagligt i en spirituelle praksis til at synge salmer fra og meditere over, der var der mange af denne her slags afbildninger af såret i Jesus' side. Ja, til venstre en ligesom tydeligvis vaginal form, som også i nogle tilfælde var siden ligesom skåret åben i en spalte i midten, og noget middelalderforskning, som er sådan naturvidenskabelig middelalderforskning, har fundet spytrester og den slags på de her sider. Ja, og vi skal jo huske på, tænker jeg, at nadverbrød, jeg er ikke selv katolik, så det er noget, jeg ligesom hele tiden skal minde mig selv om, at nadverbrød og vinen i den katolske kirke bogstaveligt talt bliver omdannet til Jesu blod og legeme, når det bliver indviet, så det er altså hans krop og hans blod, som den troende tykker og synker og fortærer i nadveren. Ikke symbolisk, men ja, helt konkret. Og i middelalderen, der førte det til en forestilling om, at man om at drikke af Jesu sidesår i de fleste afbildninger, at det også meget erotiseret. Og det var ligesom også en del af dogmatikken, at Jesu blod var livgivende, hvilket førte til forestilling om Jesus som en, der kunne amme eller føde, som man ser på højre side her. Blodet og mælken blev udskældende i lidelsen, og det livgivende blev udskældende i Jesus og Jomfru Maria gjorde det. Et billede fra det 14. århundrede, det her. Også fra en bønnebog, hvor man måske ser de to i en. Ja, vi må hellere nå tilbage til Porat og hendes rejse. Jeg kan lige så godt nu afsløre, at det syvende og sidste stadie, det indtræffer først efter døden, så det kommer ikke omkring i dag, men i det sjette stadie, efter at sjælen er blevet til det her bundløse dyb, det vil sige fuldstændig tømt for selvet og for al stolthed, så bliver hun fyldt med Gud nu. I det femte stadie, der erfarede sjælen sin egen tomhed. Men i det sjette stadie står der, at the soul does not see herself at all. This soul, thus pure and illumined, sees neither God nor herself, but God sees himself in her, for her, without her. Igen et smuk, smuk paradoxal formulering, synes jeg, hos Porat. Så det vil sige, at den her selvudslettede, den fuldstændig tømte sjæl, den bliver nu stedet for Guds endeløse selvreflektion. Gud kommer ind og fylder det tomrum, som selvet har efterladt, og som derfor ikke længere er ens eget. Så der er tale om det, man også kalder autoteisme, som er en slags blivende Gud selv. Sjælen tømmer sig for sig selv og bliver i samme bevægelse så fyldt med Gud, at hun ikke kan skelnes fra ham. Hun er Gud med Gud, hvilket er grunden til, at Gud på en gang kan se sig selv for hende og uden hende.
Ja, her til allersidst, Anna, skal vi være fremme ved, ved litteraturen, fordi jeg tænkte, at jeg bare sådan hurtigt og måske lidt overfladisk ville sådan skitsere to mulige retninger, som jeg tænker, man kunne gå videre i for at tænke videre over det her i en litterær sfære. Og den første angår den her blanding af fornedrelse og ophøjelse, som vi ser hos de her mystikere, og som er eksemplificeret ved Jesu liv og lidelse. Tænk simpelthen på det at pege på underkastelsen som en litterær strategi for den, der skriver fra en marginaliseret eller underordnet position, i stedet for en slags empowerment-strategi, i stedet for at hæve det et autoritativt sted at tale fra, så give sig hen til fornedrelsen eller gøre sig selv til et objekt. Et af de mest oplagte og kanoniserede eksempler, jeg kan komme i tanke om, den franske forfatter Jean Genet, hvis forfatterskab, tror jeg, vil være helt utænkeligt uden for en katolsk kontekst. Jeg tænkte, at vi læse et lidt længere citat derfra. Ja, det kan vi godt lide. Det er fra Tyvens dagbog. Det hedførte en større forbløffelse, da politimanden en aften, hvor jeg efter en razzia blev visiteret, blandt andre ting forbavset fremdrog en tube vaseline af min lomme. Da det var en vaseline, som benyttes mod forkølelse, vågede man at spøge med det. Hele politikontoret og indimellem jeg selv, og manden sorgfuldt, red sig af latter ved at høre følgende. Tager du det ind gennem næseborene? Pas heller på ikke at blive forkølet, ellers får din kammerat måske kihoste, når han står til. Jeg formår kun dårligt at oversætte de spanske ords ondskabsfulde og giftige ironi til vores egen jargon. Det drejer sig om en tube vaseline, sådan en, der var delvist rullet sammen, hvilket vil sige så meget, som at den havde været brugt. Midt blandt alle de fine genstande, der blev taget op af lommerne hos de mænd, der var blevet anholdt under razziaen, var den en illustration på selve fornedrelsen. En fornedrelse af en sådan art, som man gør alt for at skjule, men alligevel også en illustration på en hemmelig noget, der snart skulle redde mig fra foragten. Ja, igen tydeligt, ligesom fornedrelse, ophøjelse eller redning på samme tid. Da jeg var sat under lås og slå, og så snart jeg var kommet tilstrækkeligt over det uheldige ved min anholdelse, stod billedet af vaselinetuben udsletteligt indprintet i mit sind. Betjentene havde triumferende vist mig den, fordi de således kunne demonstrere deres hævnfølelse, deres had og deres foragt. Men se blot, denne usle og elendige genstand, hvis formål i alverdens øjne var yderst modbydeligt. Denne genstand blev noget uendeligt kosteligt for mig. I modsætning til så mange andre genstande, som fremhæves takket være min ømhed, var denne slet ikke iført nogen glorie. Den lå der på bordet. En ganske almindelig vaselinetube af gråt bly, glansløs, knækket, bleg, og dens afgørende forbindelse med alle de sædvanlige ting i fængselskontoret, bænken, blækhuset, regulativerne, metermålene, stanken, skulle måske takket være den almindelige ligegyldighed have foruroliget mig, hvis ikke netop indholdet af tuben, måske på grund af sin olieagtige konsistens, mindede mig om en natlampe ved siden af en ligekiste. Her der foretager Genet en meget lang digression, hvor han kommer til at tænke på en gammel kvinde, han så i en by under sådan et olieagtigt skær fra en gadelampe, og som han forestiller sig, var hans mor. Så kommer han tilbage til fængselsrummet igen her. Tuben havde tjent mig i forberedelsen til så mange hemmelige nydelser på steder, der var dens diskrete banalitet værdige, således at den til sidst var blevet betingelsen for min lykke, hvilket mit sædplættede lommetørklæde beviste. Da den lå på bordet, var den som et banner, der lod de usynlige legioner bevidne min triumf over politiet. Jeg var i en celle. Jeg vidste, at min tube vaseline hele natten ville være genstand for håb, det modsatte af evig tilbedelse. For en gruppe stærke, smukke og solide politibetjente. Så stærke var de, at hvis blot den svageste af dem blot trykkede på tuben med sine to fingre, ville der efter den første svage prut, kort og stinkende, skyde et gummibånd frem, der ville blive ved med at trykke sig ud, tavst og latterligt. Ja, altså så simpelthen Genet i denne her meget
ja, egentlig meget troende situation, spærret inde efter en ratcha, og som homoseksuelt over for de her meget stærke og dermed meget troende politimænd, vælger at simpelthen fokusere, nærmest fetisere den her genstand, selve genstanden for fornedrelsen. Og noget af det, jeg synes, der er spændende, det er, at han, ja, udover at have den her blanding af, hvad skal man sige, eller fornedrelse og opholdelse på samme tid, så gør han også det til en mere horizontal struktur, hvilket er med at følge konsistensen i den her vaseline, og ligesom skabe forbindelser via den, og til sidst også forestille sig politimændenes magt eller kraft appliceret på den, og på den måde gør det stærke svagt eller tavst og latterligt. Så det bliver Genès lille sejr her. Nå, jeg har brugt længere tid, end jeg troede, jeg ville. Jeg er altid så dårlig til at time sådan noget her, men hvornår er det? 5 minutter. Okay, så tager jeg det aller sidste her, som er som er en anden retning, man kunne gå i, som har med erfaringen af den ikke-menneskelige verden at gøre. Når Marguerite Porret skriver, at Gud efter selvets afskabelse ser sig selv i sjælen, for sjælen, uden sjælen, så hviler det på en meget udbredt forestilling i den kristne mystik om, at Gud skabte mennesket for at have noget at spejle sig i. Altså at skabelsen var et resultat af en nødvendig udvikling af Gud. At Gud gav afkald på sin almægtighed i skabelsen, og i samme bevægelse placerede et billede på almægtigheden i mennesket i form af selvet eller jeget. Og menneskets opgave er derfor at imitere det afkald, som Gud gav i skabelsen, ødelægge den falske almægtighed, som jeget er, for i stedet at blive et spejl eller et rum for Guds kærlighed til sig selv. Og jeg kan ikke lade mig at tænke på, at hvis man skifter ordet Gud ud med verden, så står der meget hurtigt det ene kristens citat, som du brugte tidligere, Jon, at verden ønsker at se sig selv. Man kunne selvfølgelig umiddelbart tænke, at der er meget stor forskel på de to sådan objekter for viden. Altså Gud, som vi har lært er transcendent, eller den kristne Gud, som vi har lært er transcendent og immateriel, og så den objektive eller ikke-menneskelige verden, som det hele tiden bliver mere påtrængende for os at formulere en erfaring af, som ikke lukker den inde i det antropocene. Men min påstand vil være, at for de her mystikere, der var Gud lige så vital og konkret og fuld af agens, som den ikke-menneskelige verden er i det, der kaldes nymaterialismen. Gud var lige så sælsom, altså lige så umulig at erfare i sin helhed, som verden er det i nogle af de her såkaldt objektorienterede ontologier, som er blomstret frem i forbindelse med forskellige tænkning, der er opstået i det antropocene, eller i det antropocene. Ja, det bliver lidt overfladisk, kan ikke nu at gå ind i de her tænkninger, men altså simpelthen, at hver gang Gud eller verden viser en side af sig selv, så er der et væld af andre egenskaber, der trækker sig tilbage. Jeg tænker altid på den brændende tornebusk, som Moses så bjerget som et billede på det. Busken, der brænder uden at brænde op. Eller den græske kirkefader Gregor fra Nyssa, som skrev i det 4. århundrede, to be participated in by everyone and everything, and yet to be in no way thereby diminished, that is to be really real. Ja, så af samme grund, så tror jeg, at mystikerne kan lære os meget om, hvordan vi gennem sproget kan nærme os en erfaring af det ikke-menneskelige. En artikel, som jeg egentlig vil have kommet ind på, det er der ikke tid til, en, der hedder The Word Made Fresh, som en amerikansk forfatter, der hedder Elvia Wilk, har skrevet. Den vil jeg anbefale jer at kigge nærmere på, hvis I interesserer jer for den her forbindelse mellem mysticisme og antropocen tænkning. Men altså, simpelthen, det er ligesom et kendetegn for den mystiske viden, at den hele tiden overvælder subjektet og tager det i besiddelse og gør det til et objekt. Og derfor er skriften for mystikeren, det er også altid et paradoks. Altså, der skrives om noget, som ikke kan indfanges diskursivt, og som altid udsletter, eller i hvert fald decentrerer den, der skriver.
Og derfor er den mystiske tekst også altid en futil praksis. Altså sproget kan kun bruges for at udtrykke sprogets mangler. Og det er derfor, jeg tror, vi ser alle de her paradokser og negationer, og også de mange skiftende billeder på, hvad Gud egentlig er i en tekst som Koretz. Og de her tekster er ofte ret cirkulære, repetitive, selvmodsigende, hvilket jeg tror, derfor tror jeg også, at de læsningen kræver en eller anden form for indoptagelse eller underkastelse eller passivitet hos den, der læser den. En lille bitte efterligning af den selvudvikling, som mystikerne har gået igennem og forsøger at gengive for os. Ja, det var det, jeg vil sige. Tusind tak for jeres opmærksomhed.